første video fra Anne og Signes iPad-tur i 2017. Ja, det der sker nu, det er, at vi er på vej til Testrup, for lige at hente en cykeltrailer. Og så cykler vi til Alrø. Ja, nu skal vi skynde os, fordi vi har lidt travlt. Vi har lidt travlt, men vi glæder os rigtig meget. Ja, det gør, og det bliver godt vejr. Der bliver godt vejr. Der bliver skide godt vejr. Nu har vi lige holdt vores første stop, fordi vi skulle bytte rygsække. Ikke sådan en lang pitstop, men bare lige hurtigt. Nu er vi i Testrup, hvor vi lige har fået den her flotte cykeltrailer med et tilhørende flag. I Odder, hvor det sner. Ja. Jeg står lige og fundere over, hvordan vi nogensinde skal kunne sove udenfor i det her vejr. Fordi at, det er altså bare ikke for sjov, det her. Altså det er faktisk sådan nogle store snifnuk, der er udenfor. Og der er kun 12 kilometer tilbage. Nu står vi her i havlvejr igen. Den der bakke, den kommer til at dræbe os. Vores tag er frosne! Vi fryser frosne! Og vores fingre! 15 kilometer to go! Altså, lige nu kører vi i tørvejr, det er ikke sikkert, det bliver ved. Bare høre, hvad der er sket. Mig og Signe, vi cyklede fra Aarhus Efterskole klokken 2:30. Nu er klokken alt for mange. Nu er klokken alt for mange. Men vi står i en lade på det første hus ved Alrø og har lige mødt søde Lone. Prøv at se, dæmningen er sådan lige der. Vi tog det allerførste gå. Vi har god udsigt. Og vi får lov til at sove her i nat. Så vi har lige kørt cykeltraileren. Og en ekstra god ting, vi har fået lov til at bruge toilettet. Og så har vi fået nybagte boller af Lone og hendes 2 små børn. Allerede Lone. Det er en lille problem, at der er katte i de her udhus. Og hende er pisse bange for katte. Velkommen til Signe og Annes køkken. I dag laver vi trangier-mad. Vi har købt hakket oksekød, den med meget fedt, fordi det kan Anne godt lide. Hej. Så har vi lidt løg og sådan noget, der koger her. Vi drikker lidt cola og isting. Vi skal have aprikoser med skinke. Ja, og så skal vi også have taco spice mix, fordi at vi havde ikke råd til krydderier. Og der koster kun 5 øre. Men det er bare ikke sådan noget rundt. Skal vi virkelig have et helt løg i? Jeg synes, det virker lidt overdrevet. Ej, jeg ved ikke, det bliver lækkert. Okay, jeg tror... Nej, Anne, fordi der kommer til at være mere løg end kød, så. Det syder. Det syder. Vi har lige haft besøg af Bette Agne. Hvad sagde vi det? En Bette aprikos. Har du lyst til at smage? Mm. Det er bare lidt fedt stramler. Jeg tænkte, det var okay. Vi sidder her nu, og vi har lavet vores rigtig lækker spaghetti kødsauce. Er det ikke lækkert, Signe? Jo! Og det glæder vi os rigtig meget til at spise, for vi har ikke fået mad siden klokken 12. Så vi vores spaghetti med kødsauce, og det smager altså virkelig godt, det siger jeg bare. Det er bare kongen. Og så er vi i gang med aprikoser og sådan noget. Og vi har lige haft besøg af Bjarne, og han sagde, at det var virkelig godt gået, og det var hyggeligt, at vi var herinde nu. Mm. Så det er og ikke udenfor. Mm. Men ja. Vi har lige spist aftensmad, og nu ligger vi her og klar til at sove og spise lidt chokoladekiks. Ja. Ja.
Vi er rigtig trætte. Ja, og det er lidt koldt lige nu. Det er pissekoldt. Og vi krummer sygt meget lige der, hvor vi skal til at sove. Men det er lige meget. Ja. Godnat. Godmorgen. Shit, det er lækkert. Nu glæder jeg mig helt til at skulle cykle hjem. Vores lille familie fejrer fødselsdag i dag. Det er lidt akavet. Okay, det der sker lige nu, det er, at Signe er i gang med at lave en mega god havregrød. Den ellers så lækre havregrød, den smagte lidt af sprit. Jeg tror, der kom sprit ned i den. Nu prøver vi lige at lave noget snobrødsteg om til noget fladbrød på en pande. Jeg laver bare en pancake. Vi skal nok lige tage en video af det færdige resultat. Det der sker nu er, at vi er blevet færdige med at lave vores brød, som rigtig skulle være snobrød, som er blevet til fladbrød. Og de er faktisk virkelig gode. Ja. De smager virkelig godt. Det gør de. Ja. Nu begynder vi at rydde op. Er det så dag 2, så er det at sige, at det egen første det er hjemrejsen. Vi tager for Allerød nu. Der er super godt vejr, og solen skinner. Skal vi lige vinke tavle? Og den her ø har været rigtig god imod os, fordi lige da vi kom herover, så stoppede det faktisk med at regne. Altså, du behøver ikke tage en video. Nu er vi kommet til Odder. Nu er vi kommet til Odder allerede, og klokken er ikke andet end 11:15. Kvart over 11. Kvart over 11. Så lige nu er vi rimelig ved godt mod. Ja, nu skal vi bare lige have en lille pause. Hej. Nu er det begyndt at regne igen. Ja. Det er lidt noget lort. Det er ikke så godt. Vi regner med, at der er cirka en time tilbage. Ja, godt og vel. Ja, derovre der er sådan helt blåt, og så kommer skyerne bare lige over os. Nu kan vi se søsterhejantænderne. Det er den bedste følelse i verden. What will guide you home? Vi er måske 1 kilometer fra efterskolen nu. Vi er der snart. Og det er virkelig dejligt. Signe, hvad er det, vi har derhenne? Det er Aarhus-skiltet! Jeg er virkelig også glad. Altså det her, det er en fantastisk følelse. Det er en god følelse, inden vi klarer det lige nu. Og de andre 2 timer. Fuck, ja. Skal vi ikke køre op? We are home. Signe, hvad er det, vi har derhenne? Det er Aarhus-skiltet! Og hvad er det der? Det er 600 gange. Fuck, jeg glæder mig til at lægge mig med sengen. Okay, det sidste stykke er fucking hårdt. Men vi har klaret det! Ja! Fuck, jeg er glad. Fuck, jeg er lykkelig, Signe. Det er så sådan, jeg er så fucking glad. Jeg er virkelig også. Home sweet home. Home. Jeg glæder mig til bare at komme. Jeg er så glad. Jeg er virkelig også glad. Altså det her, det er en fantastisk følelse. Det er en god følelse, inden vi klarer det lige nu. Og de andre 2 timer. Fuck, ja. Skal vi ikke køre op? Sådan der. Vi skal have tømt traileren, vi kan jo tage holdninger. Jo. Ja, Okay, jeg skal lige have sådan, når du kører ind på selve efterskolen. Okay, det